succes. Nye landvindinger kan være under opbygning. Nu er det Niels Frederiksens Brøndby, der kæmper for at vinde terræn på den europæiske scene. Harderslin indlæg. Arda har kontrol over situationen. Farlig aflevering af Doršević. Det kan blive vældig farligt, det her. Og igen, Hedlund passeret tæt på keeper Kuciak. Glimrende indlæg! Mål! Arda og 1-0 til Brøndby! De har banket på de her dødbolde. Der var præcisionen. Og Arda, denne her finske kæmpe, som altid giver alt, hvad han har lidt til. Her leverer han mål. Man kan næsten fornemme hans forløsning helt herop til. For han har været hårdt kritiseret med rette. Både for sin indsats mod Randers og sin indsats i den første kamp mod polakkerne. Her er han svær at stoppe. Og det må man jo også sige, at han har lavet et par mål. Scorer mod Silkeborg i premieren og scorer i en testkamp mod Union Berlin. Og han også hældede et hjørnespark direkte i kassen. Hvis først denne her finske krop er i bevægelse med kurs mod bolden, så skal der jo et boldværk til at stoppe ham. 1-0 og 2-2 samlet, og Brøndby videre i det her øjeblik. Der Kamil Vilcek, Kaiser, Tippling. Lige bryder den ind og spark på mål. Simon Tippling, det gør han. Og der var to, der lurede ved bagerste stolpe. Kommer der en kombination her. Brøndby skal være vågne. Lipski, Harderslin, han vil helt sikkert ind og sparke derfra. Og en farlig afrettet afslutning. Arda tager en stor bue og lander bagerst i straffesparksfeltet. Det er ham, der bliver sigtet efter. Her kommer Arda. Hedlund, stadig Brøndby. Og så lige ind i lapperne på Kuciak. Så er det Hedlund. Og Tippling modsat. Har også muligheden for at sparke selv. Et klask på overlæggeren bag Kuciak. For et øjeblik siden det her. Det var fast i kødet. Sikkert svir på overlæggeren. Ja, det er en vidunderlig aktion, ikke? Ingen som helst chance for Kuciak, hvis den havde siddet 5 cm lavere. Ja, det tror jeg også handler noget om Mensahs indflydelse i omklædningsrummet. Og så tror jeg også gerne, at man vil have en dansk spiller på den position, når man nu har en polsk anfører. Hedlund har der gode positioner midt for mål. Ikke mindst Vilcek! Fremragende scoring af Kamil Vilcek! Ned foran de medrejsende polske fans. Og så får han spot til skade for dem. 2-0. Og et mål, der kan give så meget ro for Brøndby IF. Og det er et killerinstinkt, han viser Kamil Vilcek. Ja, det har vi jo set gennem flere sæsoner i Brøndby. Vi så det senest i søndags, hvor han også nok lagde 2 bolde i nettet. Og når Kamil Vilcek får bolden inden for straffesparksfeltet, og den der er jo absolut ikke nem at ramme. Det er jo kun fordi, at han er så dygtig i de der situationer. Og mange vil jo sige, at han sparker med det forkerte ben, lader den passere forbi højre, og så sparker han med venstre. Og Kuciak bliver i hvert fald overrasket ind i målet. Burde måske have haft den. Godt perspektiv her på Niels Frederiksen. Det er jo en inderside, han gør så hård, så skarpsleben, at den passerer Kuciak. Kamil Vilcek. 2 mål i søndags, og et vitalt mål denne her torsdag aften. Kaiser, der er muligheder midt for mål, eller ud for straffesparksfeltet. Centrale akse, godt spillet igen. Så er det Tippling! De sværmer, de har 5 mand med i feltet. Mladenovic. Den kommer så. Reduceringen, og så kom. Ja, det der ikke måtte ske, kan man sige. Flavio Paisao, som har haft behov for en enkelt lille bitte mulighed. Og så balancerer det millimeter nøjagtigt på vægtskålen. 2-1. Det er flot mål. Ja, det er absolut et flot mål. Absolut et flot mål. Og det er svært at gardere sig mod, fordi Paisao lige trækker et par skridt tilbage. Det er Pesco, der slår afleveringen. Men det betyder jo, at Paulus Arda i den her situation ikke kommer til at se godt ud. Som er mand-mand. Det er en god situation for Hedlund. Smart aflevering op mod Kaiser. Og den træffer stolpen. Vilcek. Det glemmer der. Vilcek Lindstrøm. Nej, det havde været en romantisk fortælling. Nærmest ud over alle bredder, hvis han havde sparket den ind, Jesper Lindstrøm. Det er altså
pæn chance, han får snuset op. Skabt i flere omgange af Kamil Wilczek. Og en stor chance. Man kunne ønske sig, at det var omvendt. Og det sker her. Vi får mere drama på Brøndby Stadion denne her aftenstund. Glimrende dommer Zelinka har nemlig fløjtet af. Kevin Mensah. Plads til at bringe et indlæg ind i feltet. Kommer glimrende her! Så står det 3-1 til Brøndby! Og det er den nye darling, der gør det! Jesper Lindstrøm, mine damer og herrer! Og hvis den fik at kunne tåle et hak mere på følelsesskalaen, altså går den jo i højrød, den sprænger alle skalaer. Ja. Jesper Lindstrøm og 3-1. Det er helt vildt. Mine damer og herrer, også lige et fantastisk indlæg fra Kevin Mensah. Men selvfølgelig er det ham her. Ja, drømmer jeg eller er vågen. Må ikke han tænker sådan. Her kommer Mensah, og det der indlæg slået med fuld appel. Og så er det flot kommet ind af Jesper Lindstrøm. Det er jo det, de skal, de her Brøndby-kanter i 4-3-3-systemet. Kommer ind med fodsålen og sparker Brøndby ganske tæt på avancement. Glimrende aflevering af Lindstrøm. Lagt ned! Der er straffespark! Nej, der er fløjtet for inden. Og jeg troede lige, han pegede på pletten, du. Han står også godt placeret. Ser han rigtigt her? Nej, der er straffespark. Det synes jeg da ikke, der er straffespark. Der er der kæmpe straffespark. Lad os se den fra vinklen her. Han bliver trådt over foden. Klar straffespark. Wilczek her. Kommer Lindstrøm. Den er der endnu. Stadigvæk Jesper Lindstrøm. Så har han Michael Uhre med her. Vælger afslut Uhre! Øj, for et drøn fra Michael Uhre. Og en lille berøring fra Kuciak. Og så stolpen, der holdt Uhre fra et 4-1-mål. Glimrende er Børgeit. Og selvom det måske er lige lovligt hårdhændet, får han også lidt tæv efterfølgende. Og gul kort tror jeg også, han får. Men de skal markere sig. Træt Kamil Wilczek. Glimrende er Jesper Lindstrøm, som er frisk som en vorhar. Lindstrøm, så kommer Uhre med ud i siden. Lindstrøm vil selv. Lindstrøm kan selv. Lindstrøm! Perfekt forarbejde for sig selv. Ingen scoring. Og saksespark fra Radosevic, og så er der en mulighed for at køre kontra. Den kommer her, Lindstrøm. Kan han få den skrabet med, så det kan han godt. Lindstrøm er sted. Helt alene Jesper Lindstrøm, så kan han afgøre det. Lindstrøm! Dobbelt målskytte! Og ud på knæene. Brøndby bør bære videre. Og den kunne godt få et nyk til denne her skala. Lindstrøm-skalaen, lad os kalde den det. Over en halv banelængde og sikker scoring. Og luftduel ned i eget straffesparkfelt. Og så er det Wilczek, der får prikket videre. Og den her gang ingen kritik af Lindstrøm for at gå selv og for at afslutte selv. Ja, men sikke en historie. Sikke en historie om ham her. Fik debut i en pokalkamp i sidste sæson. Fik sine første minutter på Brøndby Stadion mod Turku. Kom ind og lavede en assist imod Randers. Scorede mod OB. Scorer 2 gange i dag. Kigger op, målrettet løb, ved hvad han vil. Og bringer et helt stadion og en hel stab i ekstase. Og det er slut. Det er slut. Kulminationen. Det er gjort færdigt af Niels Frederiksen og Brøndby.